Som ergoterapeut får du betydning for andre menneskers hverdagsliv og deres fremtid. Du er med til at forme deres hverdag, og du gør en forskel for dig selv og for andre. Du arbejder både med krop og psyke, med syge og raske og med unge og gamle. Nogle har brug for hjælp til at klare bestemte opgaver i hverdagen og på jobbet, og andre skal have særlige tekniske hjælpemidler og have tilpasset deres hjem. Det bedste ved uddannelsen, det er alsidigheden, tror jeg. Jeg kan komme ud og arbejde med mennesker i alle aldre, børn og unge og ældre, og arbejde inden for hospitalsregimet og kommunal genoptræning og på specialinstitutioner. Det kan jeg godt lide. Så jeg kan udvikle mig sammen med uddannelsen. Jeg valgte uddannelsen ud fra fagene, som har meget med mennesket at gøre, både psykisk og fysisk. Vi har psykologi, og vi har anatomi og fysiologi. Så jeg valgte ergoterapi, fordi det giver et rigtig godt billede af, hvad mennesket er for noget, og jeg vil gerne arbejde med mennesker og forstå mennesket som helhed. Man kommer også rundt om det hele menneske. Det synes jeg er rigtig positivt og rigtig vigtigt. Man kan ikke skille kroppen ad, og det kan jeg godt lide det menneskesyn. At det er det hele menneske, man tager fat i. Som ergoterapeut skal du både kunne undersøge, hvilke behov en person har, og sørge for, at de nødvendige ændringer bliver gennemført. Du bruger din kreativitet og personlige indsigt til at skabe løsninger, som er skræddersyet til den enkelte. Uddannelsen til ergoterapeut tager 3,5 år, og som studerende udvikler du både dine faglige og personlige kompetencer. Du lærer om sundhed og sygdom, og du får færdigheder, som gør dig i stand til at støtte borgeren i at vælge og udføre de aktiviteter, der optager dem i deres hverdag. I løbet af uddannelsen kommer du flere gange i praktik, og her får du mulighed for at afprøve og udvikle dine terapeutiske kompetencer og din teoretiske viden. Ergoterapeutuddannelsen giver dig både gode og forskellige jobmuligheder som nyuddannet, ligesom der er gode muligheder for videreuddannelse. Du kan fx arbejde som konsulent inden for arbejdsmiljø eller designe hjælpemidler i en privat virksomhed. Måske endda din egen virksomhed. En af de behandlingsmåder, vi er i gang med at lære, det er at skulle behandle en patient, som har problemer med ansigtet og med munden og med svælget. Der går vi så ind og stimulerer ind i munden, og det gør vi med vores fingre. Vi har selvfølgelig handsker på, men vi går ind og stimulerer de her forskellige steder i munden. Og det lyder faktisk lidt underligt, men ved at stimulere stedet på gentagne måder, så kan vi rent faktisk sætte noget i gang ind i munden, sådan at de her funktioner, som ikke fungerer mere, de måske kan komme i gang med at fungere igen. Det er meget, meget aktivitetsorienteret, og det giver meget resultater, at en person kan komme op og gå, fordi der er et redskab, der gør det muligt. Det er meget ergoterapiarbejde. Du kan også arbejde som rådgiver eller sagsbehandler i en kommune, og f.eks. hjælpe folk tilbage på arbejdsmarkedet, eller som ergoterapeut på et hospital eller i socialpsykiatrien. Måske vil du hellere arbejde med børn i børneinstitutioner og på specialskoler, eller du kan vælge at forske eller arbejde som leder.